Øvelsen, vi skal lave i dag, hedder lateral raises. Det er en øvelse, der er rigtig god til dig, som har ondt i skulderen og i nakken. Som I så nu her, så kunne øvelsen laves med en elastik. Det er også muligt at lave den med en håndvægt, eller hvis I ikke har noget udstyr derhjemme, så kan I lave den med en vandflaske. Øvelsen med elastik, den starter her med, at I træder på elastikken, har hånden omkring hoften, og så fører den op til omkring skulderhøjde, ned igen. Hvis I gerne vil have mere bevægelighed, så kan I lade hånden fortsætte hele vejen op over hovedet, ned igen, op og hele vejen ned. Hvis det her er for let for jer, så kan I gøre det, at I træder mere på elastikken. Det vil gøre, at belastningen den bliver hårdere. Hvis I derimod godt kunne tænke jer at lave det med en håndvægt, så er princippet langt hen ad vejen det samme. Håndvægten starter omkring hoften, op til strakarm, ned igen og op til skulderhøjde og tilbage. Igen her er det muligt, hvis I gerne vil have mere bevægelighed, at lade hånden fortsætte hele vejen op over hovedet, ned igen, hele vejen op og ned igen. Alt efter dit udgangspunkt, så kan du også lade være med at lave hele bevægelsen og bare lave en lille del af den, så du bare kører halvvejs op mod strakt arm. Når vi laver lateral raises med vores klienter, så anbefaler vi ofte, at de laver et sted mellem 5 og 15 gentagelser og et sted mellem 1 og 3 sæt. Rigtig god fornøjelse.